Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Den her video skal handle lidt om, hvorfor folk de gør, som de gør. Og ja, og så sidder jeg jo stadigvæk i YouTube-stolen, som I kan se. Og nu vil jeg vise jer noget virkelig nyt. Jeg sænker mig lige en gang, så man kan se. Yes, og jeg rejser mig lige op. Som I kan se her, så er det mit nye kamera. Og det filmer også. Så yes, jeg vil sætte mig ned igen. Hejs mig. Og ja, det filmer også. Så nu begynder videoen for endelig. Endelig hedder det. Og i dag, der synes jeg bare, at vi skal gå i gang med at snakke om det. Det har længe været undervejs, det vil sige, at... jeg skal lige have hejst det her, sådan der. Det har længe været undervejs, fordi jeg synes, at det er lidt irriterende. Jeg har en ekskæreste, som jeg ikke nævner navnet på. Som hele tiden vil skrive til en som jeg også kender, og hun vil ikke have det, men jeg nævner ikke personens navn, fordi at det er der ikke der er ingen grund til det, og personen ved godt, hvem det er, så jeg synes ikke, at det er fair. Nu siger jeg det igen. Altså, det er altså irriterende, og altså man giver heller ikke telefonnummer ud, synes jeg heller ikke, at man giver et telefonnummer ud til nogen, som man siger, man giver ikke et telefonnummer ud til andre, uden man har fået tilladelse. Og jeg kan sige, det er en kvinde, men mere siger jeg ikke. Jeg siger, at det er ulovligt at give et telefonnummer ud til andre, som hun ikke har gav en recept. Det vil sige, at man ikke har sagt god for at give et telefonnummer ud. Men det har hun åbenbart gjort, og... det gør så bare, at det er irriterende, og man ikke kan stole på folk. Altså, jeg kan stole på andre mennesker, hvis de ikke røvrender mig. Og nu siger jeg det igen. Jeg har ganske vist også længe boet her. For noget tid siden har jeg boet her. Der har været folk hen og banket på mit dør og sådan nogle ting. Det er også fint nok. Fordi at jeg spiller en del Pokémon Go, og det kommer også senere hen på min kanal, så jeg ved ikke helt. Men personen ved godt, at det er forkert, men jeg nævner ingen navn, fordi at det er irriterende og strengt ulovligt, fordi at vedkommende har ikke spurgt, om personen må give nummeret ud. Så det har hun gjort, og altså... det der med at give et telefonnummer ud til andre, det gør man ikke. Det er ligesom, når man deler heller ikke nøgenbilleder ud på nettet. Eller ligger nøgenbilleder ud på nettet. Så ja, det gør man faktisk ikke. Og altså, jeg håber, at det er noget ud til de personer, der gør sådan noget. Fordi det gør man ikke. Og hvis det ikke har nået ud til de personer, der gør sådan noget, jamen, så kan man ikke gøre andet end at bare se til. Men man kan blive ved med at faktisk at få anmeldelser og sådan nogle ting. Men jeg kan jo også, man kan jo for eksempel også gøre sådan, at man anmelder det, som sagt. Politiet, de vil gerne tage sig af det. Så i hvert fald, altså...
Jeg nævner ikke nogen navn i den her video, fordi at jeg har lovet, at det gør man ikke. Så ja, det var lidt det, som jeg faktisk havde lyst til at fortælle i dag. Og ja, så må vi jo se, hvad der så skrider frem i morgen, fordi at der kommer en ny video op i morgen måske. Så ses vi i morgen til en ny dag. Og husk at følge mine sociale medier, som jeg linker hernede i beskrivelsen. Husk og tryk på den lille knap, som er en klokke, så I får min seneste nye video. Husk at subscribe lige nedenunder. Der kan I også finde det hele. Der kan I også følge Oliver. Hans link ligger lige hernede. Og ja. Så husk lige at gå ind og give ham noget kærlighed. Og så ses vi igen i morgen. Til en ny dag, forhåbentlig. Og ja, det er så perfekt. Men så ses vi. Husk at være god mod jer selv. Være god mod andre. Ligesom at man er mod andre. Det får man tilbage igen. Og så vil jeg sige, at ja, I må have en skidegod dag. Pas på jer selv derude. Hej.